sidder fandme i bilen. Jamen. Lige på vej ud for at kigge. Det er fuldt done. Det er fuldt done. Jeg ved at køre. Mom, vi kørte det kamera. Stille og roligt. Ja, nu kommer vi ud i grus. Nå for helvede. Vi lige slappe lidt af med det. Vi er ude og helvede. Vi er lige ude og chill. Lige ude og tjekke den lokale scene ud, tror jeg. Ja, ja. Eller det som der er. I hvert fald. Der er sådan, der er to fugle, tror jeg. Og nu må jeg se kameraet. Der var en Danny. Danny, han er mega chill. Jeg er blevet spejlvendt. Ja. Vi hugger lidt herude. Vi hugger. Og vi skal have masser af kuling. Vi skal have kuling. Og vi skal have gur. Masser af ting. Det er den sygeste by nogensinde. Ja, det går sgu nok. Vi vender tilbage lige om 19. Ja, men. Ja. Så er vi ude i den her hytte. Eller fugletårn, tror jeg det hedder. Vi har ikke noget at lave i dag, eller lige nu, så... Men prøv lige at se, hvor flot det er. Det er ekstremt flot. Tag lige et billede. Der er i hvert fald en flot natur. Danny, han er lige gået pisse i søen, fordi det vil han lige. Der er sådan en masse ting her. En masse ting. Hvem der ejer det? Det giver ham et chok. Boom. Så. Something you want to tell? I just pissed in the rear. Tried to do this. Du var på dansk før. Ja, det. Der er en fin hul. Her er en god sniper-udsigt, så man kan skyde nogle zombier, hvis så. Ja, hvis ikke det var fordi, at det fangede ned, eller det var i vej. Ja, fuck, det er flot, det der. Jeg ved ikke, om det er det. Så fæn. Det er rødt. Det er mokligt. Nå, men solen den skinner. Nå, så sad det gør den ikke. I hvert fald også i dag. Når der er vand der. Ja. Jesus. Nå. Er der noget, du vil fortælle? Jamen, jeg sælger huse. Huse og kuling. Og kuling. Nej, der er ikke så meget at fortælle. Altså, kan du ikke lige prøve at fortælle dig sådan det hele forfra, det vi skal i dag? Fordi jeg tror, det er noget, det gik lidt i vasken. Hvad vi skal i dag? Ja. Vi skal se på fugletårn, det her ved nu. Ja. Så skal vi finde nogle gode udsigter. Og så skal vi hjem og... Sæt bord og stole og sådan noget ud i garagen, så vi kan sidde og game i aften. Fucking cool. Til i morgen. Det er fedt, og vi har allerede fået den ind. Vi har allerede fået den første nat. Ja. Vi har allerede taget den første nat. Det var ja, mig og Vicky har lige været siddet til at game den første nat. Ja, super. Det var fedt nok. Lige indtil min computer begyndte at bippe. Ja. Klammer. På grund af, at det er noget med temperaturen, så... Ja. Fucking temperatur derom. Ej, nu er det lidt for varmt, vi sidder og fryser. Ej, vi sad faktisk og frøs lidt, men lad os prøve at se på den her gæstebog her. Hey, team Danmark. Har været her, vi holder vinter. Hvad? What? Det giver ikke, det vinter. Rundy vibe, tror jeg. Jeg ved ikke, et eller andet specielt noget. Bulbjerg. Og så et eller andet arabisk. Det der, det er arabisk. Det der, det falder jeg her i dag. Der står 6, 3 og 15, og resten det er blæst. Det der. Det ligner et 4-tal. Jeg tror godt, jeg kan læse det. 7. Et eller andet. Klamt, noget I, J og O. Det der nænænæ, det er forstået. Det kan jeg sgu ikke få. Det kan jeg ikke lige blive i min ansigt. Der. Nå, lad os prøve næste side. Hold da kæft. Der er i hvert fald mange gæster. Så shout out til dem. Jeg kan ikke læse, hvad der står, men shout out til dem. Okay, tom side. Og kan man godt se, at den her bogen har været fyldt med vand, på grund af, at det har været så højt. Hvad står der der? Nej, det har ikke været så meget herinde i. Hey, det er sgu da engelsk, er det ikke? Hello from Seattle. Oh, cool. Washington, USA.